Smager det godt? Mango. Mam. Smager det godt, Alfred? Yeah. Hvad siger du, Emil? Er det lækkert? Gumle. Ja, gumle. Er det bedre end agurk? Hva? Smaske. Det er altså et hit med mango. Jeg tror godt, de er glatte at holde fast på. Har du tabt den? Jeg tror altså, den ligger dernede. Kan du se? Der. Værsgo. Jamen, nu ryger den snart på gulvet. Skal jeg lige hjælpe dig? Og se, hvis jeg holder sådan der, så tager du fat. Ja, sådan. Skal vi lige sende et billede til mormor og morfar? Skal vi det? Du skal ikke stikke den så langt ned i halsen, vel? Gør du den nu? Den landede dernede. Skal vi prøve med et stykke agurk? Ja, det smager også godt. Ja, så jeres kartofler nok snart godt færdige. Skal vi lige holde en mango-pause, så kan vi det? Det er et godt tidsfordriv, mens man venter på frokosten. Kan man sige, at det på en eller anden måde tager det hellige ud af det? Altså, der er jo ikke meget sådan erbødighed i sådan ting. Det er måske ørerne, der hører, fordi det kan jo godt være, at yoghurt vil sige det sådan, sin respekt. Ja, det er nok de ører, der hører det, som vælger at fortolke, hvorvidt det her skulle være tegn på et. Og jeg går ud fra, at yoghurt sikkert vil sige, at det her er meget mere erbødigt, end hvis han skulle prøve at forme, at det var ægte at sige det på den måde, som man klassisk har gjort. Og det er jo ikke kun yoghurt, der har meldt ud, at han tror på Gud. Nu er det mig, der er uopmærksom. Han er godt katolsk op i skallen. Men det er smart, nu er det mig, der er uopmærksom. Han har tabt sin agurk flere gange, men den er hver gang havnet nede i hasmæk. Ja. Er det godt, måske lige skætte dem? Uden at man længere bliver set ned på. Jeg tror, der er gået så tilpas lang tid nu, at vores opfattelse af kristendom og det at være kristen har ændret sig fra at være lidt mærkeligt til at være noget helt almindeligt. Jeg tror, at det i høj grad har noget at gøre med, at vi både ser og oplever en større verden, og en mere religiøs verden, for os. Alfred? Smager det godt? Smager det godt? Dyb koncentration. Nu ryger jeg ned i stolen. Vil du hellere have din mango igen? Så det er bare blevet muligt på en anden måde, end det var tidligere. Ja, fordi altså, i 70'erne og 80'erne, der var det, som du også var inde på tidligere. Det er synd for dem, det er bare så pokker svært at holde fat i. Det smutter mellem fingrene på dem hele tiden. Men
Altså er det ikke nemt. hvis man så på en eller anden måde gav udtryk for, at man mere var til de østlige regioner, at det var ligesom, Skulle jeg harpiks på fingrene, ligesom håndboldspiller. Så det ned nu. Vil du have din mango igen? Det er jo for eksempel sådan noget som Madonna, som Ja, du kan tage den selv. Det er sket. Jeg har tænkt over, jeg synes tit, at Emil tager den med højre hånd, og Alfred tager den med venstre. Det kan være, at de er spejltvillinger. Det. Så er der jo også en stor kamp om, at altså kristne grupper ligesom kæmper mod de her grupper om brugen af de religiøse symboler. Så der har været det har foregået i lang tid, ja, men så det skulle kommet ind i den mere populære kulturelle, den almindelige af musik, hvor man siger, at kunstnere er der også Han har bare en helt lille lager til at lægge hernede. som slår igennem. Det at sige, at man er kristen, er det blevet en måde at dyrke sit image på? Er det ikke en del af noget imagepleje, når de her personer, som for eksempel Jokeren og NOC og Simon Kvam, siger, at de er kristne, eller er det bare et forsøg på at vinde, hvordan de rent faktisk tror? Jeg tror også, det er en del af noget imagepleje, men det er... Røg ned igen. Det tror jeg, men man kan sige, at hvis man havde meldt det ud, Det er også bare, når man sidder og sender sms. Hov, nu er der en, der har brug for hjælp derovre. Har du også det? Skal jeg snart ud og kigge til jeres kartofler? Det kan jeg har lige kigget lidt. Der er lidt mere vand i stedet. Det er sådan en halv dag. Det mener min... Jeg har noget gurk. Min mor, hun plejer vist nemlig ikke at komme vand helt over, så det prøvede jeg nemlig lige at se. Jeg tror, det er sådan noget med, at de så halvt bliver dampet, når det er under låg. Jeg kan ikke helt huske, hvordan det er, hun plejer at gøre. Altså, sidste år, der sagde Jokeren til Kristi Dagblad i sommer, når jeg føler mig down and out, så ved jeg, altså, den her måde at tale på og forholde sig til kristendom, det kan jo godt være stærkt, at man sige, at det er en overfladisk religiøsitet, men hvad er din vurdering af det? Altså, der er ikke tvivl om, at hvor de her kommet ind Tænk bare, noget af det der røde ørred i deres... så kan man også bare spise hasmækken, når man taler helt på gulvet. Men hvis vi nu tager sådan en som Simon Kvam, hvad tænker du? Forsangeren for Det er dejligt. Jeg kommer altid til at poke det for langt ned i halsen. Jeg kan hellere have den her. Smager der lidt bedre end gummi, var. Klask. Tror du, de skal have noget brød også, eller er det nok med grøntsagsmad?